Mohammed Ismail Levanger nu igen. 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 Vil alle gerne vide, hvor de kunne løbe hen, når det engang skulle blive mest bekvemmeligt. At parachute dem alle sådan hemmeligt. For allerede nu kan vores ord som hjælp behov. Ego, Lego, Lotto, land, det er det til hjælpende hov. Mohammed Ismail Levanger nu igen. Vil alle gerne vide, hvor de kunne løbe hen. Der haner, der pusser de nordiske fjer, mens de galer om danskhed i mål. Men det er jo de samme, der klukker og ler, mens de flygter fra skatter for told. Mohammed Ismail Levanger nu igen. Vil alle gerne vide, hvor de kunne løbe hen. Kunne løbe hen. Kunne løbe hen. Kunne løbe hen. Løbe hen. Løbe hen. Løbe hen. Massus Ali Bodao man Miguel. Hvad skulle de da kunne tage, som man ikke selv kunne give? Hvorfor er vi dog angste for at få en ven, i stedet for at se ham dø på CNN? Og hvor er smile henne i det hylende kor? Det er masse smittende kor. Det er masse smittende kor. Det er masse smittende kor, som tror, at danskhed handler om det store kolde bord. Massus Ali Bodao man Miguel. Hvad skulle de da kunne tage, som man ikke selv kunne give? Der haner, der pusser de nordiske fjer, hvis de galer om danskhed i mål. Og straks at de vinder i lotto, hvad sker I om de flygter der stadigvæk til Costa del Sol? Hvad skulle de lige på dag, men Miguel lige? Hvad skulle de da kunne tage? Hvad skulle de da kunne tage? Hvad skulle de da kunne tage, som man ikke selv kunne give? Hvad skulle der da gå af? Hvad skulle der da gå af? Hvad skulle der da gå af, hvis vi skulle sige? Herr Petersen for Poulsen og Pallesen og Pil, siger alle bjørn, vi nu velkommen med et smil. Det er jo da det der Danmark. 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 Det er jo da Danmark.